Når man vil oprette en konto med fair rente, så kommer man ind på Fondmarkedets hjemmeside, trykker på Kom godt i gang, udfylder med e-mail, navn, om man er privat eller erhverv, at man har licensbetingelserne og logger ind med MitID. Her vil man blive bedt om at have et gyldigt billed-ID parat og trykke frem. Man udfylder med de personlige oplysninger og trykker frem. Herefter vælges det, om man opretter en almindelig erhvervskonto, eller man er inde under VSO. Og bagefter trykker man på frem. Så udfylder man spørgsmålene, der er under KYC, og når man har svaret på et spørgsmål, så skifter det fra ikke besvaret til OK. På Fondmarkedets platform kan man ikke lægge kontant, så man skal ind og lave et investeringsvalg. Det gør man trykke op med menuen, investeringsvalg, finder fair rente, trykker 100% og gem. Og så vil alle ens penge blive placeret ned i investeringsforeningen fair rente, når man sætter penge ind på kontoen.